Først tager vi 50 ml saltsyre og hælder i det ene bærglas, der er markeret med syre. Derefter hælder vi 50 ml natriumhydroxid, som er en base, i det andet bærglas, der er markeret med base. Derefter sætter vi en sprøjte i hver bærglas. Vi starter med at tage 10 ml natriumhydroxid og putter i den midterste bærglas, der er markeret med blanding. Så tilsætter vi 3 dråber BTB-indikator i blandingsglasset. Dette viser ved hjælp af farver, om væsken er sur eller basisk. Hvis væsken er sur, bliver farven gul, og farven bliver blå, hvis den er basisk. Nu tager vi 5 ml syre i blandingsglasset. Grunden til, at vi tager halvt så meget syre som base, er fordi, at basen er fortyndet mere end syren. Altså basen er 2 molær, og syren er 4 molær. Vi bliver ved med at putte mere og mere syre i væsken i blandingsglasset. Dette gør vi indtil, at væsken får en vedvarende gul farve, og det gør den meget brat. Nu begynder vi at kunne se, at farven ret brat skifter farve over mod gul. Dette betyder, at væsken nu er lidt under neutralpunktet 7 på pH-skalaen. Nu prøver vi at putte lidt mere base i, for at ramme neutralpunktet så præcist som muligt. Nu er vi kommet så tæt på neutralpunktet, at vi nu vil kunne skifte på farven ved hjælp af 1 dråbe syre og 1 dråbe base. Og farven vil så gå fra gul til blå og blå til gul, og sådan vil det bare blive ved med at skifte ved hjælp af 1 dråbe. Vi har vores syre, og vi har vores base, og de her de er i vores fysiklokale fortyndet, det vil sige, at de er ikke så højt koncentreret som normalt vil være, og derfor er der vand i. Så når der er vand i, så går det på ionform, og det skriver vi i vores reaktionsligning. Så vi skriver H plus Cl minus, og det bliver plusset NaOH på ionform Na plus OH minus. Okay, så nu skal ionerne, de skal reagere med hinanden, og det gør de ved, at OH minus, den vil optage H plus, og det vil til sammen danne det, der hedder H2O, altså det vi kender som vand. Så har vi vores syrerejstion og vores metalion tilbage, og de går sammen og danner NaCl, som er natriumklorid, og det er helt almindelig køkkensalt. Og derfor, så når man neutraliserer en syre og en base, så vil man danne vand og salt. Det jeg står med her, det er trækrydspulver, og det skal vi have en halv teske af ned i væsken. Og det her, det fjerner BTB-indikatoren. Nu skal vi så have trækrydspulver ud af væsken igen, og det gør vi så ved at filtrere det igennem den her tragt med filtrerpapir i.
Som I kan se nu, så er væsken, der er kommet ud af filtrering, den er sort, selvom den egentlig burde være sådan ret gennemsigtig. Så vi prøver lige at filtrere den igen, og så skulle det gerne hjælpe på farven. Som vi kan se nu, så har vi stillet et helt nyt setup, altså en ny skål og ny filtrerpapir, hvor vi så hælder væsken igennem igen. Vi skal nu finde ud af, om vi har fået væsken helt neutral, og det gør vi ved at dryppe noget af væsken over på et indikatorpapir, og så skulle farven på papiret gerne blive grønt. Og det er ikke så tydeligt her i starten, men man kan godt se det, hvis man kigger ordentligt efter. Vi har nu tændt gasbrænderen med tændstik, og vi har også tændt den herover. Og så varmer vi skålen op, hvor der altså ligger vores væske i. Og så når alt vandet er fordampet, så skulle der gerne ligge salt tilbage i skålen. Som I kan se nu, så er der kun salt tilbage, og vi tager derfor skålen med varmen. Det her det er reaktionsligningen for neutralisation af syren, salpetersyre, og basen bariumhydroxid. I fysikkemi-lokalet, der har de puttet vand i beholderen med base og syre, så de er blevet fortyndet. Og derfor er de gået på ionform. Så det er derfor, jeg skriver det. H+, det er syreion og NO3 minus, det er syrereftion plus base reftion, metallion, og så plus baseion. Ja. Der skal total på NO3 minus, fordi at der skal være lige så mange plusser og minuser, for at de her de kan gå sammen og blive til et tal. Og så bliver det til 2H plus går sammen med 2OH minus og bliver til 2H 2O. Og det er så hvad? Og så plus BA plus plus, det går så sammen med NO3 og bliver til bariumnitrat, som er et salt.